I 2.G besluttede jeg mig for, at jeg ville læse teologi og gå matematisk, biologisk på Øregård. Og det gjorde jeg, fordi at jeg havde besluttet mig til, at jeg nok ville læse noget humanistisk, da jeg gik i folkeskolen. Fordi jeg var rigtig god til det humanistiske, historie, kristendom, men frem for alt dansk. Altså på det tidspunkt var det blevet ganske klart for mig, at jeg har et talent, og det er, at jeg er god til at læse tekster. Og jeg er især god til at finde og se pointer i kunstneriske tekster. Altså i poesi, litteratur, romaner, noveller, alt sådan noget. Det var selvfølgelig understøttet af, at jeg havde levet et helt liv under Møllehavs prædikestol indimellem jo. Og foredrag, jeg havde jo vendet mig til i Virum. De var de første, min far og Johannes var de første, der lavede foredrag i kirkelig regi. Det var helt nyt at invitere folk ind og holde foredrag i krypten i Virum. Så jeg havde jo siddet og hørt på Erik Mørk og Erik A. Nielsen, altså kunstnere og intellektuelle fortælle. Så litteraturen var blevet indført på den måde via det kirkelige også. Men det er ikke det samme som, at man kan sige, at det talent var noget, jeg havde lært noget sted. For det var det vitterligt ikke. Men det var bare talent, jeg havde. Og ligesom jeg opdagede i skolen, at jeg havde talent for at stille mig op og holde foredrag. Det var så let. Altså, jeg kunne ikke forstå, at de var så begejstrede, for det var bare så enkelt. Og på samme måde også med at læse en novelle. Altså, det var enkelt, og det var sjovt bare. Altså. Og jeg havde kammerater, der ikke anede, hvad der foregik, så havde jeg 7 idéer til det. Okay? Og kunne påvise det i teksten, for det var det vigtige. Man skal ikke sidde der og komme med noget ind i teksten. Man skal have teksten til at tale, ligesom en lærerklub. Det skal vise noget. Det skal udgå fra kunsthåndværket. Og det der med at få at kunne sådan sige, få øje på noget der, det havde jeg allerede med mig derfra. Folkeskolen, hvis jeg kunne det. Og så tænkte jeg, som det mærkelige, gammelkloge menneske, jeg var. For det var jeg jo. Så tænkte jeg, at jeg må hellere vide noget om matematik og biologi også. Det er vist den sidste chance i mit liv, og det havde jeg ret i fuldstændig. Så jeg gik matematisk-biologisk på Øregårds Gymnasium. Fordi jeg ville også til Øregård, fordi jeg gad ikke, at alle vidste, at jeg var præstedatter. Det vidste man jo derude. Hvorfor ville du ikke have, at de skulle vide det? Nej, for jeg var træt af alle de der fordomme om, at hvad man er for en, når man er præstedatter. Og Gud. Og salmer. Og så havde jeg en fætter, Henrik. Min elskede fætter Henrik, jeg havde leget med i min barndom. Han var blevet student for Øregård. Han var kommunist. Han havde sådan en grødeklip, sådan der, eller pageklip, selv han selv klippet. Og så havde han sådan træskostøvler, og så havde han studenterhue, og så havde han taget korsestudenterhuen ud og sat, hammer og sejl. Og det var 1980, han blev student, og der var det altså holdt op med at være smart og være venstreorienteret. Det var usmart. Men han havde gået på Øregård, og han var begejstret. Og så tænkte jeg, undskyld mig, Hellerup, det er min Øregård, hvis han er glad for det, og min bedstefar og bedstemor havde en villa i Hellerup, hvor jeg var en del hos dem, så tænkte jeg, det er langt nok væk, der kan jeg også overskue at komme til fra Virum, der er en halv time i tog eller sådan noget, ikke? 20 minutter. Og så valgte jeg Øregård simpelthen, og kom hen et sted, hvor der ikke var nogen, der kendte mig, og jeg kendte ikke dem, det var. Det havde jeg lyst til. Og så gik jeg matematisk-biologisk, og det var ikke nogen enorm succes, fordi jeg forstod jo først fysik, da jeg fik filosofi på universitetet, så fattede jeg fysikken med sådan bag tilbagevendende indsigt. Så ville jeg læse teologi. Hvorfor ville jeg det? Det ville jeg, fordi at jeg der i gymnasiet opdagede, at alle forfattere fra 60 og 1960 og tilbage i tid i den vestlige kulturkreds, og det er jo dem, vi læser, alle sammen skrev om et eller andet med, hvad de troede på. Det kan godt være, at man skal være præstdatter for at få øje på det, det ved jeg ikke, men jeg kunne i hvert fald se, at det var det. Og jeg kunne samtidig derhjemme se, at Johannes Møllehave, han kombinerede på den mest indlysende måde hele tiden, det litterære, og så de store begreber. Plus, at jeg synes, at det var et helt spændende studie. Altså, jeg synes på en eller anden måde, at med al respekt for litteraturstudiet, jeg synes, det på en eller anden måde var snævert i forhold til at udvide sin horisont med at sige, jamen jeg vil godt læse litteratur egentlig, men jeg vil da også godt vide noget om kirkehistorie. Jeg vil da også gerne vide noget om filosofi. Og hvad er det for noget med det der med nytestamente og oldgræsk og læse det, og gammeltestamente og hebraisk, og hvad er det for et ord, dogmatik? Altså,
dogmatik. Jeg havde hørt det hele min barndom sådan i... Altså, min far er jo præst, og min onkel var provst, og min bedstefar var præst. Så der var jo masser at tale om teologi. Sådan, der var ord, jeg ikke fattede. Og det, sådan har jeg det stadigvæk. Jeg synes, det er spændende med ting, man ikke forstår jo. Altså. Så jeg tænkte, jeg ved, om jeg ikke, hvis jeg gik og læste teologi, ville få en meget en spændende baggrund for at kunne få øje på ting i tekster. Det tænkte jeg alt sammen. Jeg var 17 år. Men 17-årige, de kan også tænke. Teologistudiet er et videnskabeligt studie, hvor man altså ikke skal tro, men man skal vide. Og hver gang man sidder og siger, at jeg troede, så er der en eller anden lærer i starten, der siger, det er fuldstændig gyldigt, hvad du tror, du skal vide. Og så kører man, og så smadrer man jo fuldstændig det bibelske univers. Og man elsker det. Og man er helt nede i, at man nok kan forstå, at der sikkert overhovedet aldrig har været en, der hed Jesus, og Paulus, han, og sådan, og så det hele er atomiseret, når man går ud derfra, og så kan man gå på præstekursus i et halvt år på seminariet, og så kan man søge stilling i den danske folkekirke. Det er altså sådan nogle præster, vi har, det skal man lige vide. Vi er jo ikke sådan nogen, der er oplært til at tro på noget som helst, tværtimod. Vi har været igennem et studie, hvor alt er blevet slået i stykker. Det er lige... Og det vil også sige, at da jeg blev færdig, ja, jeg gik på pastoralseminariet, men jeg havde ikke tænkt mig, at jeg skulle være præst. Jeg var 27 år, og havde skrevet speciale om H.C. Andersen, som jeg til min egen store forbløffelse havde fundet ud af noget nyt om. Og det er jo det, man skal vide med, eller finde, altså det er det, der er jo med talent. Altså man... Det er jo sjældent, at man ved præcis, hvis man ikke er sådan en, der ligefrem spiller håndbold eller fodbold, hvor det sådan kan måles direkte på, hvor mange mål man scorer. Altså, så er talent jo noget, man tager for givet og bærer i sig, og man ved jo ikke selv, hvor langt det rækker. Og det gjorde jeg det heller ikke selv med min litterære talent. Altså, jeg vidste jo godt, det var noget, jeg sådan kunne. Men hvor meget jeg kan det vidste jeg ikke. Og så var det jo der, da jeg skulle skrive speciale på studiet, og var meget Kierkegaard optaget. Altså han har, på mange måder var det Søren Kierkegaards forfatterskab, der simpelthen åbnede, hvad teologi og kristendom er. Det satte en masse ting på plads for mig at læse Kierkegaard. Masse ting, altså. Fordi det er jo sådan med det teologiske univers, det skal lige siges, altså, og hele den kristne, det hele det kristne livssyn, altså det har jo... Der er jo sådan ligesom sådan en knagerække, hvor det hænger sammen, altså... Hvor man kan hænge forskellige ting, sådan at de hænger i system, altså. Så det på en eller anden måde går op. Så kan man jo så beslutte sig til, om man tror, at det er rigtigt. Men der er sådan et system af en art. Det er det, dogmatikken går ud på. Altså. Ja. Og det satte Kierkegaard på plads. Fordi han har så stor psykologisk indsigt, så han skrev direkte ind i sjælen på mig, simpelthen. Og så var det, jeg fik øje på et digt af H.C. Andersen, som aldrig før havde været kendt sådan i almindelighed. Og det er et digt, der hedder, jeg har en angst som aldrig før, som stod jeg foran dødens dør, og måtte ind og styrte ned i mørke og i ensomhed, skriver Andersen i det første af de tre vers der. Og den der hudløse råhed, hvor han så i øvrigt heller ikke ender i sådan på en eller anden lyserød sky. Jeg havde jo lært, at han var romantiker, det havde jeg lært i skolen, det fortalte mig, og jeg havde læst Klokken og panteisme, det måtte man nok forstå, og det måtte man så nok forstå. Altså. Og så ender han i sidste vers, aldeles ikke ude i naturen, heller ikke oppe i det blå. Han siger, som svar på den der angst, læg fader, hvor som duens blad, mig på min tunge, gør mig glad. Jeg mener, man behøver ikke have læst ret meget i Kierkegaard, før man står og ryster det digt nogle gange og tænker, hallo, hvor er panteismen henne her? Og hvor er det der romantiske unge værters lidelse, sådan digteren og Sturm und Drang? Det her, det er meget lidt. Ja, det er nok Sturm, men Drangen går altså lige så stille hen og lander i et fadervor. Det gjorde mig meget, meget nysgerrig. Og så fandt jeg på at læse alle eventyrene fra A til Z, så simpelthen dem igennem, med henblik på nogle af de store begreber, jeg især hos Kierkegaard satte mig ind i. Altså, hvornår nævner eventyret noget om synd, noget om død, noget om tvivl, noget om tro, noget om Gud, noget om kærlighed, tilgivelse. Sådan.
Og så var det jo, at jeg fandt ud af, at han, og det var mit stort special, jeg lavede, hvor jeg fik 13, og de havde aldrig set noget lignende. Og det var ikke set før, til min egen store forbløffelse, at nogen kunne påvise, at hvis vi lægger Andersens personlighed væk, så er der faktisk nogle tekster her, der kan, hvor man kan påvise, at der er selvstændig teologisk tanke. Altså, han har ikke bare taget et eller andet begreb for en eller anden kristen lærebog eller sådan noget, og så puttet den ind i sin sammenhæng. Han har taget, han har overvejet, hvad er synd, hvad er tro, hvad er tvivl. Men han har overvejet det med udgangspunkt i alle den klassiske kristne filosofiske tankegang, kan du sige. Det var sindssygt spændende. Og det var sindssygt spændende at opleve, at hvis man spurgte snedronningen om sådan et spørgsmål, hvordan går det med tro og tvivl i snedronningen? Vup, så åbnede eventyret sig og gav lige pludselig mening fra første linje til sidste. Altså så var der, kunne jeg påvise en linje, hvor det, jeg vil ikke sige, at det gik op, men der var idé i det. Det var så fantastisk for mig, og det var samtidig så overvældende, at der ikke var andre, der havde påvist det. Jeg var 25, og så da jeg var færdig med mit studie, så havde jeg altså det der speciale, og havde en oplagt interesse i, synes jeg selv, at undervise i litteratur og kristendom. Og det gjorde jeg så på Folkeuniversitetet, og søgte ind på et reklamebureau, fordi jeg tænkte, jeg skal noget med tekster, jeg skal også noget med, hvor det går sådan lidt hurtigt. Fordi jeg kan slet ikke klare det der kirkelige møf og langsommeligheden, altså. Og lugten, al den fugt, der er i kirker, og grimheden, alt det, der emmer af ikke at være brugt, og finde så mange grimme kirker også. Og så tomme. Men så blev jeg jo, jeg havde fundet min børns far, og vi var flyttet sammen, og han havde jo sin erhvervskarriere, og jeg gik jo der og fedtede, fordi hvad skulle jeg så egentlig, og det der reklamebureau, det gik, altså, jeg var ikke sindssygt god til at skrive tekster om Texaco og Audi, og hvorfor det er fortrinligt at ryge prins og sådan noget, det var jeg ikke særlig god til. Så blev jeg gravid med Clara, og så gik tilværelsen vel lidt op for mig, så tænkte jeg, hvad er jeg egentlig uddannet til, for eksempel? Og så tænkte jeg, det er da sådan set en meget god idé at blive præst, fordi at det giver også sådan en anden form for arbejdsrytme, når man har et lille barn, så skal man ikke op hver morgen på en bestemt tidspunkt. Og jeg havde set det hjemmefra, det kunne jeg jo sagtens altså være præst, det skulle man nok finde ud af, hvis det skulle være. Så begyndte jeg at søge embeder, og det var grunden, det var årsagen til, det var en sådan en helt praktisk overvejelse. Men da jeg stod foran alteret første gang, der følger mig bare fuldstændig hjemme. Og det har jeg gjort lige siden. Altså det ligger, det falder mig uendelig let at være præst. Det, at der er en, der har noget nyt at sige om de eventyr, og som kan fortælle om dem og få foldet dem ud, det gjorde, at jeg meget hurtigt fik henvendelser om foredrag, da jeg var blevet præst der og sådan. Altså, og det er så den ene ting i min folkelige, vi skal sige, virksomhed. Det er jo, at jeg holder foredrag og har gjort det lige siden med masser af emner efterhånden. Men det begyndte med H.C. Andersen, og som H.C. Andersen fortæller. Og så sker der det, at jeg bliver opfordret til at skrive prædikner et helt år igennem, en gang om måneden i Kristeligt Dagblad. Og jeg tror, det er der, at Jens Andersen på Berlingske Tidende får øje på mig. Eller jeg ved faktisk helt præcis, at det er sådan, at Poul Erik Tøjner, der var chefredaktør på Weekendavisen, sagde til Jens, da han var det tilbage i 96, sagde til Jens Andersen, der var blevet litteraturredaktør, om han, at Jens sagde, at han manglede nogle nye kvindelige anmeldere simpelthen. Og så sagde Poul Erik, at han synes, han skulle se på mig. Og jeg blev så anmelder på Berlingeren, hvor alt med teologi var mig. Alt med Gud. Og meget hurtigt også alt med Isam, for det var også noget med Gud, tænkte Jens. Og så på den måde anmeldte jeg faktisk Nasser Carters æreskam, uden at kende ham jo, selvfølgelig.
Så på den måde har jeg siddet også lidt med litteraturen, skal man vide, med islam og kristendom osv. Den har jeg fået ind ad døren, der fra omkring 95, der hvor det hele begynder. Og det er begyndelsen til, at... at man på Berlingske Tidende får øje på min pen, og jeg også selv får øje på den. Hvad jeg, altså, det er igen det med talentet. Man ved jo egentlig ikke, hvad man har. Medmindre der er nogen, der en eller anden grund giver en opgave, hvor man opdager det, så at sige. Altså, jeg ved heller ikke, om jeg er god til at stå på skateboard, for jeg har aldrig stillet mig op på sådan et bræt. Det kan da godt være, altså. Og nu fik jeg de her opgaver, og det som der er, jeg ved jo ikke, hvordan andre skriver, men jeg skriver meget hurtigt. Det er meget lige til for mig. Det er som at trække vejret, simpelthen. Så og jeg elsker at arbejde med den skriftlige form. Det er en leg. Altså, siger du kort? Når siger du 950 anslag til en bog? Det er da interessant. Det er sådan en lille bit anmeldelse. Det er da spændende. Kan vi det? Ja, det kan vi godt. Ikke? Altså, og på den måde, så fik jeg opgaverne. Så henvendte de sig fra debatten og spurgte, om jeg ville skrive kronikker en gang imellem. Nå, men det vil jeg da gerne prøve. Så skrev jeg nogle kronikker. Og sådan udviklede det sig meget naturligt, sådan set. Jeg blev politisk kommentator i 2000, sådan mere præcis. Havde fik jeg også faste opgaver henne på debatsektionen, hvor jeg skrev groft sagt, da det udkom først. Det synes jeg så var en form, da der var gået noget tid. Jeg var der kun en halvt års tid, så synes jeg ikke. Det synes jeg var for... Altså, jeg bryder mig ikke om at være firkantet i kort form. Selvom jeg er god til det. Altså, jeg synes, når man kritiserer, så skal man gøre det ordentligt. Simpelthen. Og når man har noget negativt at sige, så skal det ikke bare råbes ud. Så skal det ikke være råb. Så skal det være begrundet. Jeg tog så en PhD jo med H.C. Andersen undervejs i mit præsteembede der. Har jeg forsvaret min PhD i 2005 om Andersens eventyr. Og der... det gør jeg siden 2005 også er blevet litteraturanmelder. Altså jeg anmelder romaner også nu på Berlingske. Og jeg har en dyb respekt for det at udgive kunst også. Og jeg kunne aldrig drømme om at svine nogen til. Simpelthen. Og jeg er altid mere ked af at skulle sige noget negativt, end at sige noget positivt. Det må jeg sige. Nå, men så går der jo så samme år, som jeg har i februar forsvaret afhandlingen, så har Anne Wivel jo ved at lave sin H.C. Andersen-film. Hvor hun går og samler ind, hvem der skal være med i den. Og det ender med at blive Niels Bjørn Varmberg, Johannes Møllehed og mig, der sidder i 2 timer og taler H.C. Andersen. Og i den er der et klip, som man ellers aldrig gør filmisk. Og det er det, at jeg simpelthen får ordet og non-stop, uden afbrydelse, taler, som jeg sidder her og snakker løs nu, hvilket jo også er helt... Altså, det er jo slet ikke normalt, man gør det. Nå, men altså, jeg sidder så i den film og genfortæller og fortolker Den lille havfru. Og hun klippede det ikke ud, fordi hun vurderede altså, at det havde en kvalitet og en måde, som kunne bruges. Og det var også meget voldsomt, egentlig der midt i det der hotelværelse, den pinse i Sverige, hvor vi sad meget intenst et par dage og talte Andersen. Og Niels Bjørn Varmberg er jo også vokset op med i Vium. Han er Johannes Møllehaves meget gode ven, men en vanvittig dygtig litterær fortolker og... Og så er det jo, at Møllehaven simpelthen sidder og græder. Der kommer tårer, da jeg har forklaret, hvad den lille havfru går ud på. Af kærlighed og kamp for kærlighed. Og det her på et tidspunkt er jo så, at det, at jeg har jo fortalt eventyret, som jeg også gør det, når jeg er ude i det folkelige. Men jeg har jo fortalt det som den eneste af de 3 tilstedeværende, med en videnskabelig backup på min... Altså, der er et forskningsresultat her, jeg fremlægger. Det er bare et forskningsresultat uden fodnote, kan man sige. Men jeg har faktisk, til forskel fra de 2 andre herres, H.C. Andersen, dybe H.C. Andersen-indsigter, men jeg har faktisk universitært blåstempel på, at det her, det er et stykke forskning. At det så ikke lyder sådan, det er så, hvad det er. Og der er det så alligevel... et interview med Anne Wivel efterfølgende, Kurt Strand laver i Deadline, som jeg aldrig glemmer.
som står for mig som sådan en, altså som en, ja, som sådan et faktum, som jeg bliver nødt til at forstå og leve med og integrere i mit liv. Og det er dette, at da han sidder over for Anne Wivel og skal interviewe hende i Deadline om filmen, så siger Kurt Strand til hende, hvordan kan du tillade, at sådan en dybt personlig tolkning af den lille havfrue, som Katrine Lilleør i et helt kvarter leverer i filmen, hvordan kan du tillade, at det skal være noget, der er med til at belyse H.C. Andersens og hans eventyr? Det er sådan, at jeg stadigvæk kan blive fuldstændig ødelagt af at tænke på det. Så når vi taler karriere, og vi taler anerkendelse, så er det altså sådan, at sådan en som mig, der altså tilfældigvis har det talent at kunne fortælle og kunne formidle, at det, at jeg også faktisk har viden, og at jeg ikke formulerer mig sådan, som man plejer at gøre, når man har lavet noget med fodnoter. Det gør så altså, at man hellere sætter mig hen, altså overser det faktum. Det var sådan en hilsen til stædigheden i mit liv. Den stædighed, det hed Koster, lavede en PhD. Nu troede jeg, nu havde jeg da fået det placeret, vel har jeg. Og det får jeg heller aldrig. Skidt med det så. Men altså, det er ikke bare anerkendelsen, det er også det der med at blive tilkendt den tyngde, jeg faktisk besidder. Også selvom jeg kan kommunikere det altså på sms.